Velkommen til PL-Nick Gaming. Tak fordi I vil se med. Og vi laver rigtig gode videoer. Subscribe. Eller synes godt om vores videoer. Tak. Sådan der YouTube. Nu har vi optaget halvdelen af eller ikke halvdelen af julevinterfail. Halvdelen af... Okay, jeg kommer tilbage til dig, Nikolaj. Ja, det må du gerne. Inden du er ved at dø. Det er jeg ikke, fordi jeg påner var de der zombier. Sok, der er mange zombier. Oh my god. Jeg skal væk. Skal du have noget hjælp, eller hvad? Nej tak. Okay, Nick! jeg er allerede død. Så se, man skal ikke gå væk fra sin ven i nød. Nej, men jeg regnede med, at du fulgte efter mig. Jeg tror ikke, at det der hegn der blev låst op, fordi jeg låste med en dør op. Undskyld, Nick, jeg er nødt til at gå væk fra dig. Fra dit gamle liv, som jeg må være. Det lader jeg ikke faksebat. Alexander, det er sådan et hus, der er i gang med at blive renoveret, og så holder der en bil udenfor. Så. Dø, zombier! Dø, slemme zombier! Dø, slemme zombier! Dø, slemme zombier! Jeg dør! Ah! Ja. Nå, ja. Det går virkelig godt for os. Ja, det her er så Alexander og Nikolaj, der får... Der er Det fuldstændig er fordi, det spil er så utroligt svært. Og det er jo nok derfor, du slettede det. Hvad? Okay, håndpistol. Alexander, nu skal du ikke tage alle de gode våben. Og det har han næsten allerede. Jeg kan ikke komme op på den her trappe. Der er en maskingevær hen til dig, Nikolaj. Kom med. Det ved jeg godt. Nikolaj, der er en AK. Hvor er du henne? Ja. Herinde. Og så flytter du dig. Derinde. Er det derinde, hvor man skal gå ind ad den der dør, eller hvad det er? Ja, herinde. Der. Okay, så prøv lige... Ja, så. AK 47. Det er godt nok ikke en AK. Jeg troede, det var en AK. Nej, det er ikke. Okay, Nikolaj er klar. Nej, ikke helt endnu. Der er noget. Skal vi se, hvad det er? Okay, jeg har åbent. Vær klar. Men det kan jeg ikke, for det lækker lige nu. Zombierne kommer. Ja, okay, jeg dør nu. Det ved jeg. Hvor gør du det? Det er fordi, jeg prøver at få noget op, og så kan jeg ikke se noget. Nu er det helt mørkt. Jeg prøver at tage den der lomme. Sådan der, nu har jeg lomme. Okay, jeg tror, jeg skal gå shotgun. Prøv lige lad mig skyde, Nikolaj. Hvorfor? Fordi jeg har shotgun. Okay, de kom lige tæt på mig, så jeg skal også lige finde mit sigtekorn. Kom. Eller det er mega... Jeg har ikke noget sigtekorn med mit. Ja, okay. Min våben bruger... Hvor er det ammunition henne? Det er til... Gå lige væk. Okay. Er det noget ammunition? Jeg har ikke flere skud. Oh shit. Og der er 2 zombier på vej hen til mig. Og nu skal Skal jeg virkelig komme og redde dig igen? Jamen nu kan jeg igen ikke komme ud af det. Nikolaj, du skal ikke dø igen. Dick! Dræb! Nej! Jamen seriøst, så hallo, det er et lortespil, for så kan man ikke komme ud, når man er trykket 1. Så trykker jeg på den der knap. Nikolaj, du er en zombie! Nej, men... Min bedste ven kan jeg ikke dræbe. Jeg kan lige... Nej, jeg kan ikke dræbe min bedste ven. Jeg kan godt dræbe dig. Når du ellers dræber mig i Team Fortress 2 mange gange, Alexander. Nikolaj, jeg er nødt til det her. Okay, jeg kan ikke se det mere. Dø for fanden! Hvorfor skulle jeg det? Undskyld, Nikolaj, jeg var nødt til det. Oh my god, det der hus er stort, Alexander. Hvad for noget? Det der hus, vi er inde i. Alexander, der er Fuck, Alexander, klæd dig til du kommer andre steder hen i huset. Nej, jeg har allerede en forvælelse af, at der er en hel her zombier. Nej, ikke så meget det. Men der er ret mange gemmesteder. Og der er kældere, hvor de også kan stå ned i. Lad os bare sige, det er ret spooky. Men det snakker vi ikke om. Jeg kan virkelig ikke lide det her nu, fordi du fortæller mig alt det der. Det er meningen. Hvor er nøglen henne? Det ved jeg ikke. Er man skal ud?
Gør det hunden, det gør den ligger nærmest, det der skal ud. Okay, hvor er der en vej her? Der kan jeg ikke lide, der er en vej her. Okay, jeg kan ikke se det. Jeg var der. Shit, zombie. Og her der er en mur rundt om hele. Alexander. Okay, der er en lås her, kan jeg ødelægge det? Shit. Fucking dø, lorte, zombie. Okay, det er klart, jeg ikke ryger fremad, når jeg kommer til at trykke på bagud. Fuck! Okay, fuck dig, zombie. Fuck dig, zombie. Hvorfor hedder det zombie? Det er bare ikke. Knud, du skal altså ikke angribe ham der. Han gør altså ingenting. Nej. Okay, jeg tror, jeg kan nødvendigt låse med våbnet. Selvfølgelig er det en stållås. Som jeg selvfølgelig skal finde en fucker nøgle til. Eller, det her er virkelig... jeg tror, jeg bliver nødt til at sige, det er for dengang. Okay, som... Nej, jeg dør igen. Okay, døde du, Alexander? Nej, jeg er tæt på. Okay. Det var like, yay. Oh, fuck. Okay, jeg er fucked. Jeg er fucked. Okay, bandage, kom nu. Okay, med dashen hjælp. Det var også satans med den bandage. Okay, jeg løber bare forbi zombien og håber på det bedste. Holy beep. Hellig lort. Alexander. Den der by, der er rundt om, ikke også? Den er endnu spookier. Jeg løber bare, jeg er bare like, fuck this shit. Jeg kan ikke engang hoppe. På sådan her. Jeg kan ikke hoppe. Nå, det var dengang YouTube. Siger... Man skal da sige farvel. Hvorfor? Fordi... Jeg vil op her. Okay. Zombie, lad mig være. Jeg har ikke gjort jer noget. Der er 2 minutter og... Okay. Eller til Alexander dør. Døde du, Alexander? Ja, jeg kan virkelig ikke lide. Okay, Nikolaj, fra nu af skal vi bare blive sammen lige meget vage. Okay, YouTube, der er cirka 3 minutter til vi ikke spiller mere. Og nu lægger det nærmest ikke ved mig mere. Det er godt, håndpistol. Nice. Jeg vil det er godt, håndpistol. Det er godt, håndpistol. Ja, du skal ikke rende ud og tage min våben, Alexander. Nej, det var noget andet. Okay, der ligger det våben igen, jeg ikke brug for. Men Alexander, der kom lige sådan noget blod op på min... Hvad hedder det? Brænder den her våben på. Shit, du bløder, Nikolaj. Jamen, jeg kan ikke se noget. Du bløder. Jamen, ja, det var det, jeg prøvede at sige til dig. Der er en medkit her, Tag den. Okay. Tag den frem, og så tryk, og så brug den. Har du brugt den? Nej, jeg har bandage i stedet for. Okay, du bløder heller ikke mere, kan jeg se. Du bløder ikke mere. Er det Alexander, det her? Nå, nu kommer der. Ja, hvad er der? Du brokker dig hele tiden. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Nej, men det er for... Okay, jeg dør fra det her spil. Og jeg tror, jeg er ved at putte... jeg er ved at putte bandage på mig. Tror jeg. Jeg tror, du har puttet bandage på at gå fremad. Jeg bløder stadigvæk, tror jeg. Ja, jeg bløder stadigvæk. Nej, du bløder ikke mere. Men okay, det kommer bare sådan noget blod op på min hoved. Okay, så prøv at tage nogle piller. Okay, men jeg har ikke nogen piller. Det mener jeg ikke, jeg har. Dammit, okay. Low, vi går fremad. Okay. Klar, jeg spiller bare lige med handicap. Oh my god, der er ikke særlig meget armor på det her. Fuck, den zombie oplevede et shotgun skud til fjæset. Nej, jeg kan godt bruge lidt hjælp. Det får du så ikke. Kom nu.
Ja. Ikke, og jeg bløder hele tiden, Alexander. Det er ikke Prøv at tage noget medkit igen, så. Jamen, jeg ved ikke, hvad man tager nu. Jeg kommer og plukker dig. Tak. Fuck dig, zombie. Det var det for dengang, YouTube. Bye, Alexander, siger lige bye. Bye bye. Vi ses den 9. Hej YouTube. Julekalender den 8. december. Og ja, vi har ikke optaget den fra den 1. december til den 6. december. Men så får I til gengæld en nytårsspecial. Er det ikke rigtigt, Alexander? Hvorfor er der så mange folk, der joiner nu, bare fordi vi er inde? Det gider ikke have det gå ud. Gå nu, eller jeg brænder dem. Jeg går brænde dem, Alexander. Fuck dem. Det er med jer. Ja, okay. Han prøver at slå mig ihjel. Hvor er han henne? Bag os. Det kan godt lide. Jeg er AFK eller sådan noget. Nej, Han flygter nu, han flygter. Kom her, din lille lort. Kom her, jeg har en kniv. Og nu er det ikke hvad der sker på mig. Du må ikke slå mig ihjel. Okay, skal vi ikke bare spille med dem så? Jo, vi spiller bare med dem. Okay, ja. Zombie, fuck. Okay, zombie. Jeg kan sige til dig. Okay, vær klar. Nu skal vi bare finde våben rigtig hurtigt. Okay, jeg kan se en håndpistol til ham der. Min håndpistol. Lol, det er igen håndpistolen direkte. Okay, den kører på hvid ammunition. Hvor er du henne, Alexander? Jeg går bare lige rundt og kigger. Ind i huset. Medicin, okay. Dash, den er godt bruge. Jeg kan bare sige en masse andre navne, jeg kan bare ikke se det. Svær. Og ja, Maja, Alex. Jeg vil bare like, svær. Du bare like, må jeg snakke? Her er det endnu en pistol, jeg fandt. Okay, det er det ikke. Ja, jeg kan godt lide den video, du har lagt ud. Der er både 61. Der er 61, der har set den, ikke også? Der var det ikke. I ved godt, mig og Nika vinder, ikke? Godt. Så det var det ikke. Nej, det er bare det. Jeg vil gerne lige finde en brandslukker. Min den lagger åbenbart en mega mærkelig grund. Hvor er du henne, Nikolaj? Og du er der? Ja. Nej. Nej. Jeg kigger efter en hammer. Har jeg plads til den? Det har jeg ikke. Hvad skal jeg smide ud? Jeg er ikke brug for den ting. Okay, en brandslukker kan jeg ikke bruge. Den kan jeg bruge til at slå folk i hovedet med. Nice info. De dræbte dig. Nice. Nikolaj. Nå, jeg var ikke. Nice. Okay, så Mia, I dræbte min ven. Okay. Fuck så af. Jeg kan godt lide. Hey. Hey, jeg er lige foran dig. Nej, du er nej. Du kan ikke se mig, jeg er bare sådan et spøgelsagtigt noget. Det må være zombier. Nej, lort zombie. Men der er også en kælder. Nu kender der en kælder. Og kender det kommer en helt flok zombie, bare sådan noget ved det. Tak for info. Piller, nam. Bandage. Okay, jeg har ikke brug for en bandage. Hej zombie. Den må fucking være. Jeg kan godt markere det. Men skal jeg slagte de andre zombier. Dø. Så. Med jer. Lorte zombie. Fucking, lad mig være. I kan ikke følge sådan dig, Alexander. Rundt på din tur.
hvor at folk er ved at angribe dig. Nu døde du ikke. Ja, rest in peace. Nu bliver jeg til en zombie. Det gjorde jeg ikke. Nogle... Åh. Okay, Nikolaj, vi skal holde os tæt sammen, ellers så dør vi. Okay. Det ved jeg ikke. Fucking shotgun, fuck yeah. Hvad er nogen fuck med mig nu? Fucking lad mig være som jeg har et fucking en shotgun, hvad vil I gøre? Okay, Nick, godt. Okay, på det der må jeg ikke brug for. Nu er jeg kommet hjem. Nå. Okay, hej Nick. Hej. Hvad end du gør, må du ikke åbne døren. Hvad er der en dør? Den der er foran dig med en planke foran. Nå. Vi skal lige finde våben, jo. Er det den her? Jamen, du må gå åbne. Vi skal lige finde våben, Nikolaj. Nej, gå væk. Okay, man kan hvordan åbner man egentlig en dør, bare sådan jeg ikke... Sådan jeg ikke kan. Nikolaj, men du synes, lad være med at åbne den indtil vi skal lige have våbnene. Ja, YouTube, det lagger helt vildt lige nu. Det er nok... Hey, lækker. Hvad? Jeg vil lige bare give lækker. Nu har vi fået alt ud, så gør du det. Okay, du siger bare til, når du er klar, okay? Jeg er klar, jeg åbner. Nej, du skal ikke åbne endnu. For sent. Okay. Fordi, Nikolaj... Åben. Okay. Alexander. Go. Go. Fuck, den er zombie. Dø. Lort. Jeg kan godt lide at bare løber i læg. Nikolaj, fordi... Nej, vent tilbage, Nikolaj. Du løber ind i hele her zombier. Det ved jeg Nikolaj, lad mig nu bare skyde dem. Alexander! Kom nu tilbage med dig. Jeg prøver! Du er dum. Løb. Jeg sagde, det var en dum idé, Nikolaj. Du har altid dumme idéer. Tak! Nikolaj, nej! Kom nu, ind i huset. Ind i huset. Jeg kan godt, jeg bare spam-klikker. Kom nu ind i huset, for fanden. Jeg må det der, Kom nu ind i huset. Jeg er på vej! Jeg kan ikke engang lukke døren mere. Jeg ved ikke, hvordan man lukker døren. Det kan vi ikke engang. Kom herop. Okay. Har du nogle piller? Ja. Jeg skal bruge nogle. Ja, jeg har droppet dem. Men var det ikke fint nok, at jeg... Ja, her siden af dig. Jeg klarede det fint nok, faktisk. Hvad fuck var det for nogle piller, jeg så der? Nå, jeg renser. Jeg gør mig selv... Det er også sådan, jeg har det selv bedre. Jeg gør mig godt sådan, jeg har det bedre, Nikolaj. Hej, zombie. Fuck af, zombier. Alexander, jeg står bare, så du er ved at vælge. Du står bare sådan glor på, at jeg skyder zombien med en shotgun. Jeg undrer mig over, hvordan kan zombien egentlig overleve et skud i fjeset med en shotgun? Det er zombier. Zombier, fuck nu bare af, okay? Hør her. Vi har ikke mere... Og det her er altså her, hvor mig og Alexander bor. Har boet i de næste uger, fordi at der har været fucking zombier everywhere. Yes, så er vi blevet nødt til at flytte. Ej, det passer ikke. Vi er nødt til at gå væk herfra. Alexander? Hvad? Har du lige set, hvad der er sket? Nå, Sket. Det var, vi jeg kom til at... Man kan åbenbart køre op på det der hegn. Så kom jeg. Kom nu, Nick, jeg har et maskingevær. Vi er sikkert. Håber jeg. Og det er en bil. Jamen, vi kan ikke køre i den. Nå, men hvor er du henne? Her. Jeg prøver at komme fri, det er fordi der er så meget lag. Jeg undrer mig lov, hvorfor du lægger så meget. Nå, jo, men det ved jeg godt. Det er fordi, jeg bliver klippet noget sammen. Og så er Hvad så vi? Så er jeg Google-side åben. Og så jeg skal ind for det. Jeg er ikke inde på... Jeg har fundet en nøgle. Så er vi Nå, tilbage. så kan jeg hertil. Jup, så er vi tilbage.
Hvad er så nøglen til? Gå nu lækker det ikke særlig meget igen. Hey, okay, det Find ud af, hvor der er nøgle, der passer til. Synes jeg har fundet en nøgle, men jeg ved bare ikke, hvor den passer til. Jeg har ikke nogen lommeløgt. Bare for efter mig, bare for efter mig. Nu skal jeg først lige have fundet der samtidig med det lækker i helvede til. Bare lad være med at klippe det der sammen nu, så. Nå, det er jeg i gang med, det kan jeg ikke.